الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Emnet til dagens dars, det bliver om Aisha radiyallahu anha. Og Aisha, hun er en af de største sahabiyat, som levede i profeten sallallahu alaihi wasallams tid. Samtidig så var hun også profeten sallallahu alaihi wasallams hustru. Det vil sige, hun er det, der hedder al-Mu'minin, de troendes mor. Og samtidig så er hun også blevet lovet, at hun kommer i paradis og vil være gift med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så hun har en meget høj status blandt as-sahaba. Og det er inshallah nogle af de ting, jeg kommer ind på i dagens foredrag, inshallah. Jeg har kort skrevet ned her, hvilke nogle emner jeg vil komme ind på. Og det er lige fra hendes opvækst og hendes familie. Og hvad vil det sige, at hun er al-Mu'minin, de troendes mor? Og det punkt, at hun blev profeten sallallahu alaihi wasallams hustru, hvordan skete det? At hun var den mest elskede profet, eller elskede person hos profeten sallallahu alaihi wasallam. Så kommer vi også til at se, hvad er det for nogle af hadith, som profeten sallallahu alaihi wasallam har fortalt os om Aisha radiyallahu anha. En af de ting, som Aisha, hun også var kendt for, det var hendes ghira, og som man måske kan oversætte til jalousi. Og det punkt kommer vi også ind på. Og så er der den kendte historie om det, der hedder hadithatil ifk. Altså den løgnhistorie, der blev fabrikeret om hende i profeten sallallahu alaihi wasallams tid, hvor de påstod, at hun var sammen med en anden mand. Og det var kun for at ramme profeten sallallahu alaihi wasallam i sidste ende. Så der kommer vi også til at høre sandheden om den historie, og hvordan Allah subhanahu wa ta'ala, han har beskrevet den her historie i Koran. Og så kommer vi også ind på ham, der har prøvet at sætte alle de her rygter i gang. Ham hykleren, der hedder Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Og så til sidst så runder jeg af med lidt om Aisha, lidt om hendes manerer, al-akhlaq, og hendes, det der hedder zuhd, og hendes gavmildhed, og nogle personlige ting, der var med hende. Aisha, hun er datter til den mand, som hedder Abu Bakr as-Siddiq. Hun er fra Mekka, og hun er også det, der hedder muhajira. Og de sahaba, de er delt op i to grupper. Enten er de muhajirun, eller er de al-ansar. Og al-muhajirun, det var dem, som emigrerede fra Mekka til Medina. Og de har en stor status hos Allah subhanahu wa ta'ala, fordi de er blandt de bedste af sahaba. For det var dem, der ofrede sig for profeten sallallahu alaihi wasallam og holdt fast på deres aqida, indtil Allah subhanahu wa ta'ala, han så gav dem den udvej, at de kunne emigrere til Medina. Hendes familie, ud over hendes far, var Abu Bakr. Så ved vi alle sammen, at hendes mand, det var profeten sallallahu alaihi wasallam. Den bedste mand, der har sat sine ben på den her jord. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og hendes far, det var Abu Bakr as-Siddiq. Den bedste mand efter alle profeterne. Det var Abu Bakr radiyallahu anhu. Og han var den første khalifa. Og han var den, som profeten sallallahu alaihi wasallam, da han var syg i de sidste dage, han var den eneste, som profeten sallallahu alaihi wasallam tillod at lave salat i stedet for ham selv. Og der er mange andre ting med hensyn til Abu Bakr, men der er ingen tvivl om, at han er den bedste mand efter profeten sallallahu alaihi wasallam i den her umma.
Hendes mor, der hedder Roman, der er også sahabiya. Og hun er også muhajira. Det vil sige, hun har også en meget stor status blandt sahaba. Og hun havde Aisha og Abdurrahman, de 2 børn fra Abu Bakr. Så er der hendes bedstefar, Abu Quhafa, som er Abu Bakrs far. Han er også sahabi og fra Mekka. Det vil sige, han er også en af de store sahaber. Hendes søster, Asma bint Abi Bakr, det var hende, der hjalp profeten sallallahu alaihi wasallam og hendes far Abu Bakr, da de skulle emigrere til Medina, der også er kendt for Nidaqain. Det var hende, der plejede at komme med mad til profeten sallallahu alaihi wasallam og Abu Bakr, da de gemte sig i hulen. Hendes søsters mand, der hedder Az-Zubayr ibn al-Awwam, han er den, som profeten sallallahu alaihi wasallam kaldte al-Hawari. Det vil sige, det er min hjælper. Det var også en stor status, han gav til Az-Zubayr ibn al-Awwam. Og han var også en af de 10, som fik at vide, at han ville komme i paradis, mens han levede. Al-Ashar al-Mubashirun bil-Jannah. Det vil sige, hele hendes familie, det er nogen, der har været med til at ofre sig for islam. Og hele hendes hjem, som nogle ulama siger, det var det eneste hjem i Mekka, hvor alle sammen havde accepteret islam. Så hun har vokset op, hvor hun kun har set islam. Samtidig så var hun også blandt ulama i Medina, efter profeten sallallahu alaihi wasallam døde. Der var hun en af dem, som sahaba de kom hen og spurgte med hensyn til fatwa, også tabi'in, dem der var efter sahaba. Så hun vidste mange ting om islam. Og hun var også specialist i arveret, når de spurgte, hvis der var en, der var død, hvor meget skal den her person arve, og hvor meget skal den her, og så videre. Der var hun også specialist i arveret. Og hun var også specialist i lægevidenskab. Hun havde lært mange ting af profeten sallallahu alaihi wasallam med hensyn til, hvordan man passer på sin krop, og hvordan man helbreder sig selv med hensyn til medicin. Der havde hun også en stor viden. Også inden for arabisk, der sagde sahaba, at der var ikke nogen, der var stærkere i det rene arabisk end Aisha, radiyallahu anha. Så der var mange ting, som Aisha havde, som mange af de andre sahaba ikke havde. Hendes kunya, det er Abdullah. Det var det, profeten sallallahu alaihi wasallam kaldte hende. Og til det, der er der en historie bag det, fordi en dag der kom Aisha, radiyallahu anha, med et spædbarn, som var sin søsters barn, altså hendes nevø. Hun kom med ham til profeten sallallahu alaihi wasallam, og profeten sallallahu alaihi wasallam, han tog noget fra sin mund, noget spyt eller mundvand, og lagde det i Abdullahs mund. Så det første Abdullah han fik ned i sin mave, det var profeten sallallahu alaihi wasallams mundvand eller spyt. Og så slugte han det. Og så profeten sallallahu alaihi wasallam, han kaldte ham Abdullah. Og Aisha, det ved vi så nu, hun fik ikke nogen børn. Med alle de år, hun levede sammen med profeten sallallahu alaihi wasallam, så fik hun ikke nogen børn sammen med profeten sallallahu alaihi wasallam. Men profeten sallallahu alaihi wasallam, han kaldte hende Abdullah. Og så inshallah, du får også et barn, der kommer til at hedde Abdullah, inshallah. Så det er derfor, at hendes kunya, det var Abdullah, det var profeten sallallahu alaihi wasallam, som har givet den til hende. Hun blev født i det 4. eller det 5. år efter profetskabet. Altså efter Jibril a.s. han er kommet ned til profeten sallallahu alaihi wasallam. 4 eller 5 år efter, der blev Aisha radiyallahu anha født. Og som hun selv siger, at jeg har slet ikke levet undtagen, at jeg har set min mor og min far var muslimer. Det vil sige, hun oplevede ikke den tid, der hed Jahiliya. Al-Mu'minin, det er også en titel, hun har. Som Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i surah Al-Ahzab, An-nabiyyu awla bil-mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Oversættelse af mening, det betyder, at profeten sallallahu alaihi wasallams hustruer, altså den sidste del af den ayah, der er sat op,
وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ. Altså profeten sallallahu alaihi wasallam hustruer, det er de troendes mødre. Og det, der skal forstås ud fra det, det er, at efter profeten sallallahu alaihi wasallam døde, så måtte man ikke gifte sig med profeten sallallahu alaihi wasallams koner. Og det må man selvfølgelig normalt, hvis en mand dør, og kvinden hun er alene tilbage, så må hun godt gifte sig. Men det måtte profeten sallallahu alaihi wasallams hustruer ikke. Samtidig skal det også forstås ud fra det, at man skal respektere dem og give dem en høj status, som om det var ligesom vi gør med vores mødre. Så den her status har Allah subhanahu wa ta'ala specielt givet til profeten sallallahu alaihi wasallams hustruer. Hendes ægteskab med profeten sallallahu alaihi wasallam. Hvordan blev Aisha radiyallahu anha gift med profeten sallallahu alaihi wasallam? Var det tilfældigt, at profeten sallallahu alaihi wasallam ville gifte sig med hende, eller ligger der en historie bag det her? Fordi det var sådan, at profeten sallallahu alaihi wasallam har fortalte, at i min drøm, i en af hadith, der siger profeten sallallahu alaihi wasallam, i en drøm, der så jeg 2 gange, at der kom en engel til mig med et stykke silke. Og så bliver der så sagt, det her det er din kone, det her det er din hustru. Så blev der så åbnet for det her klæde, og så profeten sallallahu alaihi wasallam et billede af Aisha. Den her drøm, den så profeten sallallahu alaihi wasallam 2 eller 3 gange. Og i en anden hadith, der siger profeten sallallahu alaihi wasallam, at Jibril alaihi salam, han kom med Aishas billede i et grønt silkeklæde. Og så sagde han til profeten sallallahu alaihi wasallam, det er din hustru i den her verden og i den næste. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han tænkte, hvis de her drømme det er fra Allah, så vil han gennemføre det, så vil det ske. Og det er sådan, at de drømme, som profeter har, det er åbenbaring fra Allah subhanahu wa ta'ala. Ligesom der også er nævnt i Koran, da profeten Ibrahim a.s. han så i drømme, at han skulle ofre sit barn, Ismail a.s. I og med, at han så det i en drøm, så vidste han godt, at det her det var en drøm fra Allah subhanahu wa ta'ala, og det ville komme til at ske. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han har set de her drømme. Men det, der fik profeten sallallahu alaihi wasallam senere hen til at fri til Aisha radiyallahu anha, det var, at der var en dame, som hed Khawla bint Hakim. Og det her, det var efter, at Khadija radiyallahu anha, hun var død. Så Khawla, hun kom over til profeten sallallahu alaihi wasallam og spurgte, skal du ikke gifte dig? Så spurgte profeten sallallahu alaihi wasallam tilbage, med hvem? Så sagde hun, hvis du leder efter en, der ikke har været gift før, eller leder du efter en, der har ikke været gift før, eller leder du efter en, der har været gift før? Så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam, hende, der ikke har været gift før, hvem er det? Så sagde hun så, det er Aisha. Og så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam, og hende, der har været gift? Så sagde hun så, det er Sauda. Så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam, du må godt tage hen og spørge dem begge to. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han friede til begge de 2 kvinder på samme dag. Så Khawla, hun tog over til Abu Bakrs familie, og der mødte hun moren kun, Roman. Og så spurgte hun så Abu Bakrs kone. Hun sagde, se alle de her gode ting, som Allah subhanahu wa ta'ala, han har hentet til jer. Så sagde hun så, hvad for nogle gode ting? Så sagde hun, profeten sallallahu alaihi wasallam, han vil godt fri til Aisha. Så sagde Roman, det kan kun være det er kun det, vi har ønsket os. Men jeg bliver nødt til at vente indtil Abu Bakr, han kommer hjem. Fordi det er ham, der har det første og det sidste ord, skulle have sagt. Så de ventede, indtil han kom hjem. Og da han så kom hjem, så spurgte hun til Abu Bakr med hensyn til Aisha. Så det første Abu Bakr, han siger, er hun god nok til ham? Så hun tog tilbage til profeten sallallahu alaihi wasallam og spurgte igen med Aisha, er hun god nok til dig? Så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam, ja,
gå over til Abu Bakr og sige til ham, at vi er brødre, og din datter, hun er god nok til mig. På det her tidspunkt, der var Aisha 6 år gammel. Men de blev først gift i Medina, da hun var 9 år. Det vil sige, at hun blev forlovet, da hun var 6 år, og hun blev gift med profeten sallallahu alaihi wasallam, da hun var 9 år. Og til den her hadith, der er mange, der tænker, hvordan kan en pige, når hun er så ung, blive forlovet og gift? Og til det, der siger vi, det var almindeligt før i tiden, for det første. Fordi når man ser på den måde, man har levet på i resten af verden, så er der ikke noget nyt i det her. I dag i Danmark, der er dronning Margrethe den anden. Det er hende, der er dronning af Danmark. I 1353, der var der dronning Margrethe den første. Hun levede fra 1353, og hun døde i 1412. De fakta, der er om hende, det er, at hun blev født i 1353. Hun blev gift af Håkon den 6. af Norge i 1363. Det vil sige, at hun var 10 år gammel, da hun blev gift. Og så fik hun så med hensyn til børn, og den her kilde, den er taget fra en hjemmeside, der hedder Historikum. Og de her fakta, de er sande. Og der er også et andet sted, hvor man kan tage, hvor der står om hende, at Margrethe blev født i 1353, og hun blev døbt i Roskilde. Og i 1959 som 6-årig blev hun forlovet med den 18-årige kong Håkon af Norge. Og det er her i Danmark. Og så noget, det var almindeligt før i tiden. Selvfølgelig i dag, der gør man det ikke. Fordi at med hensyn til det, der hedder lorf og sådan nogle ting, der gifter man sig ikke med mindreårige, eller der følger man selvfølgelig det, man gør alle mulige andre steder, at når man bliver moden og så videre. Men før i tiden, der var der ikke nogen, der nævnte det her, at profeten sallallahu alaihi wasallam, han giftede sig med en mindreårig, fordi det var noget, man gjorde. Samtidig med, at den her episode, det var Allah subhanahu wa ta'ala, der ordrede profeten sallallahu alaihi wasallam til at gifte sig med hende, selvom hun var så ung. Man siger også, at piger i de steder, hvor der er varmt, der bliver de hurtigere modne. Så med hensyn til den her episode, der var også fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han vil vise med hensyn til nogle ahkam, der galt fra profeten sallallahu alaihi wasallam, med hensyn til, hvornår en pige hun bliver moden og så videre. Der ligger mange ting i det her. Men i hvert fald kort sagt, at de her ting, de også selv i Danmark er de også sket. Så det er ikke noget, man skal være flov over at leve. Med hensyn til, da hun blev gift med profeten sallallahu alaihi wasallam, det var først i Medina, det var ikke i Mekka. Hun blev forlovet med ham i Mekka, men det var først i Medina, det blev gift. Og det var sådan, at Aisha, hun havde nogle veninder, som hun havde inviteret hjem til den her dag. Og hendes mor var der, og de hyggede sig selvfølgelig. Og så senere, der kom profeten sallallahu alaihi wasallam, og så startede bryllupsfesten. Og til den fest, der kom der også nogle kvinder fra Ansar, altså beboerne i Medina. Og profeten sallallahu alaihi wasallam, han satte sig ned, og så bad han om et glas mælk. Og så drak han så lidt af det her glas mælk. Og Aisha, hun sad også ned, og så gav profeten sallallahu alaihi wasallam Aisha også det her glas mælk. Og så ville hun ikke drikke, hun var generet. Men så kvinderne fra Ansar, de sagde, drik nu, det er profeten sallallahu alaihi wasallam, der har givet dig det. Og så tog hun så glasset, og så drak hun. Og så tog profeten sallallahu alaihi wasallam glasset tilbage. Og der, hvor Aisha, hun havde drukket fra samme sted, der drak han så. Og det var nogle af de ting, som profeten sallallahu alaihi wasallam gjorde for ligesom at skabe en god stemning. Hendes mahar, den gave, som profeten sallallahu alaihi wasallam gav hende, det var de ting, man bruger i et hus.
Altså for eksempel bestik og de ting, man laver mad med, og måske lidt møbler og sådan nogle små ting. Det var det, som profeten sallallahu alaihi wasallam gav hende i mahar. Og det var også det, som Abu Bakr han accepterede. Fordi det var sådan, at profeten sallallahu alaihi wasallam han levede meget beskedent. Profeten sallallahu alaihi wasallam han ville ikke have noget, ligesom der gjorde, at han holdt fast i den her verden. Selv en dag efter de var blevet gift, så profeten sallallahu alaihi wasallam han havde hans seng. Det var ligesom sådan nogle kviste fra dadeltræer. Så når profeten sallallahu alaihi wasallam lagde sig ned, og han rejste sig op, så kunne man se, at han havde ar på kroppen på grund af, at det var så hårdt, det han lå på. Så Aisha en dag, hun tog ligesom og gjorde sengen lidt mere behagelig for profeten sallallahu alaihi wasallam. Men da profeten sallallahu alaihi wasallam så det, så sagde han til Aisha, at hun skulle lave den ligesom den var før. Fordi profeten sallallahu alaihi wasallam han ville ikke have, at han skulle leve sådan ligesom konger normalt gør. En anden dag, der kom Umar ibn Khattab forbi profeten sallallahu alaihi wasallam også. Og så han også de her ar på profeten sallallahu alaihi wasallams side og hans ryg, på grund af den her hårde seng, han havde. Så begyndte han så at græde. Så sagde han så til profeten sallallahu alaihi wasallam, du er det bedste menneske, der er på den her jord. Og når du sover, så sover du ikke godt. Jeg kan se det på din ar. Så skal vi ikke give dig en anden seng. Fordi kongerne rundt omkring i verden, de sover i silke og i guld og sølvsenge. Så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam, er du i tvivl om Allahs qada? Er du i tvivl om, at Allah subhanahu wa ta'ala, han ikke har bestemt det her for mig? Er du ikke tilfreds med, at de får den her dunya, og det næste liv, det er for os? Og det var sådan, profeten sallallahu alaihi wasallam, han hele tiden tænkte, det er det næste liv, der gælder. Så penge, det var ikke nummer 1 hos profeten sallallahu alaihi wasallam. Så derfor, den sunna, som profeten sallallahu alaihi wasallam, han har med hensyn til at blive gift, det er, at når folk skal gifte, så skal man gøre det nemt. Man skal ikke ofre rigtig mange penge og bruge rigtig mange kræfter. Men man skal gøre tingene nemt. Og det var det, som profeten sallallahu alaihi wasallam, han viser her, fordi Abu Bakr, han var rig. Han var en rig mand. Og han kunne måske godt have sagt, at hans datter, hun skal have så mange tusind i mahar. Men det var heller ikke det, der var vigtigt for Abu Bakr radiyallahu anhu. Nogle af de ting, som profeten sallallahu alaihi wasallam plejede at gøre med Aisha, han plejede nogle gange sådan at lege lidt med hende. Og hun var den mest elskede person hos profeten sallallahu alaihi wasallam. Altså, men nogle gange, når de var på ture, så tog han Aisha med. Nogle gange så trak han lod med, hvem der skulle med ham, med hans hustruer. Og nogle gange, når det blev Aisha, så sad han sammen med hende. Og når de så red videre på kamelerne, så sagde han nogle gange til hæren, at de skulle ride foran i forvejen. Det gjorde de så. Så til sidst, så var der kun profeten sallallahu alaihi wasallam og Aisha. Og så siger han så i en af de her ture til Aisha, skal vi ikke løbe om kap? Så Aisha, hun fortæller på det her tidspunkt, der var hun stadigvæk ung. Og hun var hurtig og frisk. Så de løb om kap, og så vandt hun så over profeten sallallahu alaihi wasallam. Og så fortæller hun så om en anden episode, hvor de også var på tur. Og der sagde profeten sallallahu alaihi wasallam igen til hæren, I skal bare gå i forvejen. Og så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam, når han var sammen med Aisha, skal vi ikke løbe om kap igen? Og så sagde Aisha på det her tidspunkt, at der var hun blevet lidt ældre, og hun havde taget lidt på. Og så løb hun så om kap, men den her gang, der var profeten sallallahu alaihi wasallam over hende. Og så nogle ting, den plejede profeten sallallahu alaihi wasallam at lave med Aisha. Men det, som Aisha havde, hun havde en stærk ghira. Og jeg ved ikke, om man på dansk kan oversætte det til, at nogle gange så blev hun ligesom jaloux. Især over for de andre af profeten sallallahu alaihi wasallams hustruer. Og det var fordi, at profeten, eller Aisha, hun elskede profeten sallallahu alaihi wasallam meget, meget højt. Og altså ud fra naturen, altså naturligt, så kunne hun ikke lide at dele profeten sallallahu alaihi wasallam med andre. Men profeten sallallahu alaihi wasallam, han giftede sig ikke, undtaget af Allah subhanahu wa ta'ala, han har givet ham lov til det.
Så derfor så blev hun nødt til at acceptere, at profeten sallallahu alaihi wasallam, han havde mere end en hustru. Men Aisha, hun fortæller, at jeg har ikke haft ghira over for nogen, ligesom jeg havde over for Khadija, profeten sallallahu alaihi wasallams første hustru. Aisha, hun har aldrig set Khadija. Hun har kun hørt om hende. Fordi da profeten sallallahu alaihi wasallam blev forlovet med Aisha, der var Khadija død. Radiyallahu anhu, jami'an. Men alligevel så havde hun ghira over for Khadija, og det var fordi, at profeten sallallahu alaihi wasallam, han talte tit om Khadija. De ting, hun har gjort for ham, og de ting, hun har gjort for islam. Den måde, hun har offret sig på. Så der var tit, hvor profeten sallallahu alaihi wasallam, han talte om Khadija, samtidig med, at hvis profeten sallallahu alaihi wasallam, han slagtede et lam, så tog han altid en del af det, han havde slagtet, og gav det ud til Khadijas veninder. Så han stadigvæk holdt kontakten til Khadijas veninder, fordi han vidste, at hun havde dem som gode veninder. Men en dag, der siger Aisha til profeten sallallahu alaihi wasallam, hvorfor husker du altid på den her ældre kvinde? Og hun er gået bort. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han har givet dig en, der er bedre end hende. Men da profeten sallallahu alaihi wasallam, han hørte det her, så satte han ligesom grænsen for hendes ghira. Man må godt have ghira. Allah subhanahu wa ta'ala, han har ghira. Og de troende, de har ghira. Men der er en grænse. Så den her grænse, den satte profeten sallallahu alaihi wasallam, da Aisha hun sagde de her ting om Khadija, så sagde han, Wallahi, Allah, han har aldrig givet mig en, der er bedre end Khadija. Fordi det var hende, der troede på mig, da folk ikke troede på mig. Og det var hende, som gav mig penge, da de andre, de boykottede mig. Og det var også hende, som igennem hende, Allah subhanahu wa ta'ala, han har givet mig børn. Så på den måde, der viste profeten sallallahu alaihi wasallam, at Khadijas status, det er ikke bare en almindelig kvinde. Så derfor så profeten sallallahu alaihi wasallam, han viste Aisha, at hertil der går grænsen med hensyn til ghira. Og derefter så Aisha, hun talte ikke om Khadija mere på den her måde. En anden episode, der også er med hensyn til Aishas ghira, det var med hensyn til Safia, som også var gift med profeten sallallahu alaihi wasallam. Og Safia, hun kom fra en jødisk familie. Og da profeten sallallahu alaihi wasallam giftede sig med hende, der Aishas ghira, den toppede på skalaen. Hvor hun sagde, har du giftet dig med en jøde, som er datter af en jøde? Og hun vidste ikke, at hun var blevet muslim. Og så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam, hun er muslim. Og en anden gang, der kom hun også til at sige noget om Safia. Fordi Safia, som det står i Sirah-bøgerne, hun var meget smuk. Så da Aisha, hun havde ghira over for Safia, så en dag der sagde hun, men Safia, hun nåede ikke engang at sige det sidste ord. Det eneste hun gjorde kun sådan her. Safia, hun er, altså for at vise, hun var lille. Så der profeten sallallahu alaihi wasallam, han blev også vred. Og så satte han hendes grænsen for hendes ghira. Og så sagde han til hende, hvis det her ord du sagde, og hun sagde ikke noget, det eneste hun vidste, det var bare, at hun var lille sådan her med hånden. Så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam til hende, hvis det ord du sagde, blev blandet med alt det vand, der er i havene på hele jorden, så vil det få det til at stinke. Så ud fra den her hadith, der lærer vi også, at det at sige noget om nogle andre, det er meget stort hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det er mere bagtale, eller hvis du bare kommer til at sige en ting om en anden person, og du ved, at den her person, han ikke kan lide at blive kaldt det her, eller blive talt om på den her måde. Så det er en meget, meget stor ting hos Allah subhanahu wa ta'ala. Så derfor skal man passe på, hvad man siger. Men når Aisha radiyallahu anha hørte de her ting, så stopper hun lige med det samme. Fordi hun gør det selvfølgelig ikke bevidst. Men nogle gange på grund af hendes ghira, så kommer hun måske til at gå over grænsen, og så profeten sallallahu alaihi wasallam, han viser hende, hvor grænsen er, og så stopper hun. Som sagt, Aisha radiyallahu anha, hun var den mest elskede person hos profeten sallallahu alaihi wasallam. Og en af de hadith, hvor vi kan se det,
det er den hadith, som Amr ibn As har berettet, hvor han går over til profeten sallallahu alaihi wasallam og spørger, hvem er den mest elskede person hos dig, ja Rasulallah? Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han svarer, det er Aisha. Og så spørger han så bagefter, og blandt mændene, hvem er det så? Så siger han så, det er hendes far. Så selv der siger profeten sallallahu alaihi wasallam ikke Abu Bakr, men han siger hendes far, altså Aishas far, for ligesom at vise Aisha, det er den, der er tættest på mig. En anden hadith, hvor profeten sallallahu alaihi wasallam, han også spørger, eller bliver spurgt, og det er Aisha den her gang, der spørger. Hvem er den mest elskede person hos dig, ja Rasulallah? Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han svarer hende ikke direkte. Han siger til hende, hvorfor vil du vide det? Hvorfor? Så siger Aisha, jo, så jeg kan synes om dem, du også synes om. Og så siger profeten sallallahu alaihi wasallam, ligesom bare roligt, det er dig, Aisha. Fordi hendes riger nogle gange. Hun vil hele tiden være nummer 1 hos profeten sallallahu alaihi wasallam. En anden hadith, og det er også et farligt spørgsmål, Aisha hun kommer med her. Hun spørger profeten sallallahu alaihi wasallam en dag, hvem er den mest elskede hos dig, ja Rasulallah, af dine hustruer? Af alle dem, de kvinder, du er gift med, hvem er den mest elskede? Og profeten sallallahu alaihi wasallam siger til Aisha, det er dig. Så Aisha hun går videre, og så siger hun, vil du ikke samle alle dine hustruer og sige til dem, at det er mig, der er den mest elskede? Og jeg ved godt med hensyn til islam, at hvis man bliver spurgt om sådan nogle spørgsmål, både mænd og kvinder, så er det et af de steder, hvor islam har tilladt, at man ikke siger sandhed. At man godt må lave lidt om på det. Hvis man bliver spurgt for eksempel, det kan være ens hustru, eller ens mand, eller selv ens mor. Hvis hun spørger, hvad synes du om den her kjole? Hvad synes du om maden? Selvom man ikke kan lide den, så må man godt sige, ja, jeg synes maden den smager godt. Jeg synes din kjole den er flot. Jeg synes det tøj du har på, det er rigtig flot. Så på den her måde, der må man godt for at undgå de konflikter. Men her er Aisha, radiyallahu anha, hun gik direkte ind og gav profeten sallallahu alaihi wasallam et spørgsmål. Og sagde, kan du ikke samle alle dine hustruer og fortælle dem, at det er mig, der er den mest elskede? Men profeten sallallahu alaihi wasallam, han ved godt, hvordan man skal håndtere de her situationer. Så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam, det kan jeg godt. I morgen, der kommer alle hustruerne her i dit hjem, og så fortæller jeg, hvem der er den mest elskede hos mig. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, det han gjorde, det var, at han gav Aisha en dirham, og så gik han rundt til alle sine hustruer og gav dem en dirham hver. Og så sagde han til dem, i morgen, der kommer I over til Aisha, alle sammen, og så fortæller jeg jer noget. Men de måtte ikke sige, at de har fået den her dirham. Det gjorde de så. Så næste dag, der mødtes de hos Aisha, radiyallahu anha, og da alle sammen var kommet, så profeten sallallahu alaihi wasallam, han gik over til Aisha og stillede sig ved siden af hende, og så sagde han så, den jeg har givet en dirham i går, det er den mest elskede hos mig. Og så på den måde, så var der ikke nogen, der blev sure over den her. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han plejede også at kalde Aisha forskellige kælenavn. Han plejede at kalde hende ja Aish og ja Humayra. Og det var sådan nogle ting, profeten sallallahu alaihi wasallam gjorde for at, ligesom at løsne op, og sådan, så de kunne komme tættere på hinanden. Og det var også sådan, at alle de vidste, at den, der var mest elsket hos profeten sallallahu alaihi wasallam, det var Aisha. Og der var også sådan, at en af profeten sallallahu alaihi wasallams hustruer, Sauda, at hun gav, man kan sige, hendes tid, den tid, som hun har krav på at være sammen med profeten sallallahu alaihi wasallam, dem gav hun til Aisha, fordi hun vidste, at profeten sallallahu alaihi wasallam elskede Aisha mere end alle andre.
Og hun viste også Aisha, eller han viste også Aisha, altså profeten sallallahu alaihi wasallam, han viste også Aisha, at hun var en person, han ikke kunne undvære. Han prøvede hele tiden at vise hende, hvor stor værdi hun havde hos ham. Og det var hende, der plejede at vaske profeten sallallahu alaihi wasallams hår. Så en dag, der sidder profeten sallallahu alaihi wasallam i masjid og holder i'tikaf. Altså han bliver kun i masjid. Og profeten sallallahu alaihi wasallams masjid og hans hus, de var klods op af hinanden. Så når profeten sallallahu alaihi wasallam åbnede vinduet i sit hus, så kunne han kigge ind i masjid. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, når han holder i'tikaf den her gang, så gik han over til sit hus, og så kaldte han på Aisha. Og så sagde han til hende, vil du ikke vaske mit hår? Og det ved Aisha godt, og hun sagde til ham, at jeg har min periode. Altså jeg har min menstruation, så jeg må ikke gå ind i masjid. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han sagde til hende, men du har ikke din menstruation i dine hænder. Så det profeten sallallahu alaihi wasallam gjorde, det var, at han åbnede vinduet mellem sit hus og masjid, og så stak han så sit hoved ind, og så kunne hun så vaske hans hår der. Så det var nogle af de ting, som profeten sallallahu alaihi wasallam han gjorde med Aisha. Også for at vise hende, at han elskede hende højt, og at han ligesom havde brug for hende hele tiden. Og når profeten sallallahu alaihi wasallam var hjemme sammen med Aisha, så plejede han altid at hjælpe til derhjemme. Han plejede at sy sit tøj. Han plejede at sy sine sandaler. Han plejede altid at hjælpe til, hvis Aisha havde brug for hjælp, så hjalp han. Og også selv, hvis han skulle ud og hente mælk, hvis han skulle ud og malke, så var det også profeten sallallahu alaihi wasallam, der lavede de her ting. Og det er også kendt hos profeten sallallahu alaihi wasallam, når han kom hjem, så var han altid til rådighed for sin familie. En anden episode, der også skete med Aisha og profeten sallallahu alaihi wasallam, og det er også det, der sker altså i normale familier. At der var en dag, hvor profeten sallallahu alaihi wasallam, han var derhjemme sammen med Aisha, og så kommer hendes far Abu Bakr radiyallahu anhu forbi, og så hører han så Aishas stemme. Den er lidt høj, og den taler til profeten sallallahu alaihi wasallam. Så Aisha, eller Abu Bakr, han går ind, og så siger han så til Aisha, datter til en eller anden. Han siger ikke Aisha, min datter. Han siger, datter til en eller anden. Hæver du din stemme i profeten sallallahu alaihi wasallams hjem, eller foran profeten? Så da profeten sallallahu alaihi wasallam han så det, så stiller han sig ind mellem Abu Bakr og hans datter Aisha. Og så sagde han så, Abu Bakr, det er ikke derfor, vi har inviteret dig, for at du skal komme og... Så Abu Bakr, han tog sig ud igen, og så profeten sallallahu alaihi wasallam, han gik over til Aisha, og så sagde han så du ikke, hvordan jeg reddede dig for den her vrede mand? Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han begyndte sådan at snakke til hende på den her måde. Og så begyndte de så at grine, og så begyndte de at grine højt. Og Abu Bakr, han var ikke gået så langt væk. Og så han kom så ind igen, og så sagde han så, som I har, på samme måde som I har indblandet med jeres krig, så fortæl mig, eller bland mig også ind i, når I griner. Altså, hvorfor er det, I griner? Så på den her måde, så profeten sallallahu alaihi wasallam, han var heller ikke den mand. Han kunne sagtens have sagt, jamen hun står og råber af mig, og se hvordan din datter er. Men profeten sallallahu alaihi wasallam, han ved godt, nogle gange så bliver man sur, og det gjorde han også selv nogle gange, sallallahu alaihi wasallam. Men den måde, man løser konflikter på, det er ikke at gøre problemet endnu større. Man må prøve at få ro på, indtil at problemet bliver løst af sig selv. Fordi tit de her problemer, det er ikke nogle store problemer, men bliver gjort store, fordi at man selv er med til at gøre dem større. Men hvis man holder dem nede, så for det meste, så forsvinder de af sig selv. En af de historier, som skete i Aishas tid, og som er meget kendt, det er den historie, der hedder Hadithatul Ifk. Og ifk, det betyder løgn. Det vil sige, det er den historie, som fortæller om den løgn, der blev sagt om Aisha radiyallahu anha. Og den her episode, det er selvfølgelig Allah subhanahu wa ta'ala, der har valgt, at den skulle ske. Men det er en episode, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han tester folk
Han tester både de troende muslimer, og så tester han dem også med hensyn til at vise, hvem der er hykler. Hvem der er det, der på arabisk hedder munafiq, og hvem der er ægte troende. Så derfor så fortæller jeg, hvordan Aisha hun fortalte den her historie. Og den her historie, den er beskrevet i Surat An-Nur, hvor den viser Aishas uskyld. Inden jeg starter med historien, så en af mufassirun, han fortæller, at Allah subhanahu wa ta'ala, han har vist 4 personers uskyldighed. En af dem, det er Yusuf a.s. Og det var den dag, hvor en kvinde prøvede at forføre Yusuf a.s. i hendes hjem. Fordi det var sådan, at Yusuf a.s. han blev købt, og så blev han sat ind som tjener, og så blev han sat ind i et hjem hos en rig mand, som havde en kvinde, som havde en kone. Og den her kvinde, da hun så Yusuf a.s., så blev hun forelsket i ham og optaget af ham. Og hun ville godt forføre ham. Så det der skete, det var, at en dag, da hun var alene hjemme sammen med Yusuf a.s. og prøvede at forføre ham, og Yusuf han ville selvfølgelig ikke. Så når hun kom tættere på ham, så tog hun så fat i hans trøje. Men på det her tidspunkt, Yusuf han var ved at stikke af fra hende. Men hun fik revet trøjen i stykker, Yusuf a.s. trøje i stykker. Og så i samme øjeblik, der trådte hendes mand så ind, der hedder Al-Aziz. Og da han trådte ind og så det her, så det første hun siger, det er, at det er Yusuf a.s., der prøver at forføre mig. Og det er klart, at manden han tror på hans kone til at starte med. Så Yusuf a.s., selvom han forklarede sig, så manden han troede på hans kone, indtil der var et vidne i hjemmet. En vidne, det var ikke et vidne, der har set, man kan sige, episoden, men der var et vidne, der gav Al-Aziz, altså hendes mand, en måde til, at han kunne finde ud af, hvem var det, der var den skyldige, og hvem var det, der var den uskyldige. Så den her person, han gik over til Al-Aziz, og så sagde han så til ham, hvis den her skjorte, som Yusuf a.s. havde på, hvis den er revet i stykker foran, det vil sige, så må Yusuf have stået ansigt til ansigt med hende, så er det Yusuf a.s., der er den skyldige. Og hvis den er revet i stykker på bagsiden, så er det Yusuf, der er den uskyldige, fordi så har han prøvet at løbe væk. Så Aziz, da han gik over for at se Yusufs skjort, hvor var det, den var revet i stykker, så han så, at den var revet i stykker bagfra på bagsiden. Og så vidste han godt, at Yusuf a.s. var uskyldig. Og på den her måde, så Allah subhanahu wa ta'ala, han viste Yusufs uskyldighed ved hjælp af det her vidne, der var i hjemmet. Den anden, det var Musa a.s. Og Musa a.s. han var en af de store profeter hos Bani Israel. Og den måde, som Bani Israel behandlede deres profeter på, det var meget, meget dårligt. De respekterede ikke deres profeter, mange af dem. Selv nogle af dem, de slog deres profeter ihjel. Men prøv at høre den her historie, hvordan de behandlede en af deres største profeter, Musa a.s. De vidste godt, at Musa a.s. han var en person, der havde meget haya. Han var meget genert. Og han var også en person, som aldrig viste sin krop foran andre. Og på det her tidspunkt, så Bani Israel, når de gik i bad, så gik de i bad sammen. Altså så hoppede de måske i en sø og tog deres tøj af, sådan så der ikke var nogen, der havde tøj på. Altså de badede nøgne. Men Musa a.s. han ville ikke være med til det her. Så når Musa a.s. han gik i bad, så gik han i bad for sig selv. Så fandt han et sted, hvor der kun var ham. Og så hoppede han måske i vandet, og så badede han. Sådan så der ikke var nogen, der kunne se ham. Så Bani Israel, de begyndte så at sige om Musa, at han har sikkert nogle sygdomme, han har sikkert nogle hudsygdomme, eller han har sikkert sygdomme i hans kønsdel og sådan nogle ting. Sådan nogle ting sagde de om deres profeter, om profeten Musa a.s. Men en dag, da Musa a.s. han fandt et sted, hvor han kunne bade,
væk fra folk. Så hoppede han så i vandet, og så lagde han så sit tøj på en sten. Og den her hadith, den er berettet i Sahih al-Bukhari. Så Musa a.s. han hoppede i vandet, og så lagde han så sit tøj på den her sten. Men lige pludselig så den her sten, den begyndte at løbe. Og det er selvfølgelig et mirakel fra Allah subhanahu wa ta'ala. Så den her sten, den begyndte at løbe. Og da Musa a.s. så, at den her sten løb med hans tøj, så løb han så efter den. Og så tog han en stok, og så begyndte han så at løbe efter den her sten. Og hvis han fangede den, så ville han så slå den. Og så råbte han så til den her sten: ja, sten, kom med mit tøj. Sten, kom med mit tøj. Og så Bani Israel, der var nogle af dem, der hørte det. Så de så Musa a.s. han kom løbende. Og så de så, at han ikke fejlede noget. Og så fik Musa a.s. så fat på sit tøj, og tog det selvfølgelig så på. Men på den her måde, så Allah subhanahu wa ta'ala, han viste Bani Israel, at Musa a.s. han ikke fejlede noget med den her sten. Den tredje historie, der er, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han beviser en persons uskyldighed, det er med Maryam a.s. Fordi det var sådan, at Bani Israel, de beskyldte Maryam for at være sammen med en anden mand uden for ægteskab, at hun har fået et barn med ham. Og til det der er også en historie, som er berettet i Tafsir ibn Kathir, hvor der er en gruppe fra Bani Israel, der tager ud for at lede efter Maryam, fordi hun er ikke kommet tilbage til hendes hjem. Og så når de så frem til en mand, og så spørger de så, om han har set Maryam a.s. Så siger han så, nej, det har jeg ikke. Men der er sket noget mærkeligt, og det er, at min ko, jeg har en ko, han var landmand, en af mine køer, den peger altid over, den er begyndt at pege over mod en bestemt dal, og så laver den så sujud over mod den her dal. Over mod den her dal, der kan jeg altid se, at der er et lys. Så den her gruppe fra Bani Israel, de tog så over til den her dal, og så fandt de så Maryam a.s. derovre. Og så sagde de så, åh Maryam, du er kommet med noget stort. Fordi Maryam, hun var gravid, og hun var ikke gift. Så sagde de, åh Maryam, du er kommet med noget stort. Og din far, vi har aldrig hørt om ham noget dårligt. Altså hele hendes familie, og heller ikke din mor. Som de sagde, vi har heller ikke hørt, at din mor skulle være en dårlig person. Men Maryam a.s. hun pegede bare på sit spædbarn. Og det eneste, han sagde, det var, Inni abdullah. Jeg er Allahs slave. Det vil sige, hendes barn, Isa a.s. han talte, mens han var spæd, og viste dem, at Maryam a.s. hun er uskyldig. At det er et mirakel fra Allah subhanahu wa ta'ala, at Isa a.s. blev født uden far. Og det var også det, som Isa a.s. sagde til dem, mens han var spædbarn. Den fjerde, som Allah subhanahu wa ta'ala, han har bevist sin uskyldighed, det er Aisha radiyallahu anha. Og det har han vist i Koran i surat Nur, hvor han beskriver, at de ting, der blev sagt om hende, at det hele det er løgn. Og det er den her historie, inshallah, vi kommer til at høre om. Det var sådan, at profeten sallallahu alaihi wasallam, når han skulle ud, så plejede han at trække lod blandt hans hustruer, hvem der skulle med. Og da de skulle ud på den her tur, der trak han så lod, og det blev Aisha, der vandt i lodtrækningen. Så han tog Aisha med, og de tog så afsted. Og nogle ulama, de siger, at det sted, de skulle over til, det er en razur, der hedder Bani Mustariq. Og det er et sted, der ligger mellem Mekka og Medina, et godt stykke fra Medina. Så profeten sallallahu alaihi wasallam sammen med Aisha og sammen med den muslimske hær, de tog så afsted for at besejre den her gruppe, som gjorde oprør og som ville bekrige muslimerne på det her tidspunkt. Og Aisha, hun fortæller, at den her episode, den skete efter al-hijab, det var blevet gjort obligatorisk. Så de tog så afsted, muslimerne, og så vandt de så slaget. Og så på vej tilbage, der stoppede de så op. Og det var et godt stykke fra Medina.
Og så slog de så lejr, og de slappede af. Og så lidt efter, så blev der sagt, vi skal gøre klar til at tage videre afsted. Da Aisha radiyallahu anha hørte det her, så skulle hun på toilettet. Og kvinderne på det her tidspunkt, når de skulle på toilettet, så gik de langt væk fra mænd. Et godt stykke fra, hvor de har slået lejr, så der er ikke nogen, der kunne se hende. Så hun tog så afsted for at gå på toilettet. Og så kom hun så tilbage igen. Og de var stadigvæk ved at gøre klar til at tage afsted. Men da hun så satte sig op i sådan et lille hus, man havde. Det var sådan, at kvinderne, når de tog afsted, så havde de sådan et lille hus på kamelerne. Lige prøve at vise et billede af den her. Jeg ved ikke, hvor tydeligt det er. Men så når kamelen den knæler, så kan kvinderne, de kan sætte sig op, eller en kvinde, hun kan sætte sig op i det her lille hus, og så kan hun så tage afsted, uden at der er mænd, der ser på hende. Så da Aisha, hun kom tilbage efter at have været på toilettet, så satte hun sig så op, og så mærkede hun så på hendes krop, at hendes halskæde, den var faldet ned. Hun havde tabt den. Og den her halskæde, det var ikke hendes egen. Det var hendes søsters Asma. Og hun havde lånt den af hende for at tage den på foran profeten sallallahu alaihi wasallam. Og den her halskæde, den var ikke noget værd. Det var meget lidt, den var værd. Men sådan tænkte muslimerne og araberne ikke på det tidspunkt. Når de havde lånt noget fra nogen, al-amana, så skulle de give det tilbage. De ville ikke have, at der var nogen, der talte om dem, at den her person, han er ikke troværdig for eksempel, eller den her person, han er en løgner. Så nogle ting accepterede araberne slet ikke på det tidspunkt, også før islam. Så Aisha, hun ville ikke acceptere, at hun ikke kunne vende tilbage til hendes søster med den her amana, hun havde lånt. Så hun tog tilbage igen, der hvor hun havde været på toilettet i det område, fordi hun vidste, hun havde tabt den i det område. Så hun ledte og ledte. Og selvom tiden gik, så det eneste, hun havde i hovedet, det var, at hun skulle finde den her halskæde. Og i mellemtiden, så tog hæren sammen med profeten sallallahu alaihi wasallam afsted. Og Aisha, hun fortæller, at på det her tidspunkt var hun ung, og hun varede ikke så meget. Så når de så tog afsted, så var der ikke nogen, der kunne mærke, om Aisha, hun var på kamelens ryg, eller hun ikke var. Og det har de ikke kunnet mærke. Så de tog så afsted, uden at mærke, at Aisha ikke var der. Og så Aisha til sidst, der fandt hun så den her halskæde, og så tog hun så tilbage mod det sted, hvor de havde slået lejr, og så fandt hun så ud af, at de var taget afsted. Og så sad hun så helt alene der. Men så tænkte hun, at de finder sikkert ud af, at jeg ikke er der. Så jeg går tilbage til det sted, hvor jeg ledte efter, eller hvor jeg fandt halskæden, og så sidder jeg der og venter, indtil de kommer tilbage. Og det gjorde hun så, og så sad hun og ventede, og til sidst der faldt hun så i søvn. Og det var normalt hos muslimerne, at profeten sallallahu alaihi wasallam, han altid havde en person, at når han havde en hær, så havde han altid en person, der kom efter hæren, sådan så hvis nu de tabte noget eller glemte noget, så var der altid en person, der tjekkede, om de havde det hele med. Og den her person, som profeten sallallahu alaihi wasallam havde valgt i den her tur, han hedder Sufyan ibn al-Mu'attal. En af os de store sahaba. En af de sahaba, som var med i Ghazwat Badr. Så hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han har tilgivet alle de sahaba, der var med i Ghazwat Badr. Og han var en af dem, Sufyan ibn Mu'attal. Så Sufyan, han var den sidste, og han tjekkede, om de manglede noget. Og så han lige pludselig noget sort, et godt stykke fra lejren. Og så gik han så over til det her, han så. Og da han kom nærmere og nærmere, så han så, at det var Aisha radiyallahu anha. Men Aisha, hun havde dækket selvfølgelig sin krop, undtagen sit ansigt. Og Aisha, hun fortæller, at Sufyan, ham der så hende, han havde set hende før, at hijab det blev obligatorisk. Så han var en af dem, der godt kunne genkende Aisha. Så da han så Aisha radiyallahu anha, så det eneste han sagde, det var Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un.
Og så Aisha, hun vågnede, og så dækkede hun så sit ansigt. Fra det tidspunkt, der sagde Sufyan ibn Mu'attal ikke mere. Han snakkede ikke med Aisha. Selv da hun skulle op på hans kamel, der sagde han ikke noget. Han snakkede overhovedet ikke til hende, eller kiggede på hende. Så det næste Sufyan han gjorde, det var, at han gik over og hentede sin kamel, og tog den over til Aisha, og fik den til at knæle. Og så Aisha, hun kravlede så op på den, og så Sufyan, han tog så kamelen, og så gik de så mod Medina, uden han snakkede til hende, eller kiggede på hende, og det samme med hende selvfølgelig. Da de så nåede frem, eller længere hen ad vejen, så var det så, at de havde fundet ud af i profeten sallallahu alaihi wasallam her, og profeten sallallahu alaihi wasallam, at Aisha hun ikke var der. Så de var også vendt om, og så mødte de så, da de begyndte at vende om og gå tilbage, så de så, at Sufyan ibn Mu'attal, han kom sammen med Aisha radiyallahu anha. Det der så skete, det var, at en af hyklerne, eller den største af dem, som hedder Abdullah ibn Ubay ibn Salul, han begyndte så at sætte nogle rygter i gang. For det er normalt hos sahaba, de ville ikke sige noget. Men Abdullah ibn Ubay ibn Salul, da han så Aisha, hun kom ridende sammen med Sufyan, som også var ung, så begyndte han så at sige til nogle af dem, der var omkring ham, det vil være umuligt, hvis de ikke har lavet noget sammen, de to. Og så begyndte han det sådan stille og roligt, de her rygter at blive spredt. Så Aisha, hun fortæller så, at hun kommer tilbage, hun møder profeten sallallahu alaihi wasallam, og de tager så tilbage til Medina alle sammen. Men Aisha, hun var syg en hel måned. Og de her rygter, de kørte i Medina. Det blev spredt. Selv nogle af de troende, de var også med til at sprede dem. Og profeten sallallahu alaihi wasallam, han levede en meget, meget svær tid. Det her, det foregik en hel måned. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han sendte ikke noget åbenbaring ned på det her tidspunkt. For at bevise for eksempel Aishas uskyldighed eller andre ting. Men Aisha, hun var hjemme hos profeten sallallahu alaihi wasallam, uden at vide noget som helst. Så hun fortæller så, at hun ligger syg en måned, men en dag, der skal hun så om aftenen, det var sådan, at kvinderne om aftenen, de plejede at gå på toilettet i grupper i Medina. Så de ikke bare gik ud, hvor mænd kunne se dem, men de ventede indtil det blev mørkt, og så gik de så ud i grupper et stykke fra byen, sådan så de kunne gå på toilettet i fred. Så en aften, der gik Aisha sammen med en gruppe ud, ligesom hun plejede. Og på vej tilbage, så var der så en af kvinderne, der snublede. Og så sagde hun så, må Mistah gå til grunden. Og Mistah, det var en af sahaba også. Og så sagde Aisha til hende, hvorfor taler du sammen om Mistah? Mistah, han er en af de store sahaba, som har været med i Ghazwat Badr. Så siger han så, har du ikke hørt, hvad han har sagt? Så siger Aisha, nej. Hvad har han sagt? Og så fortæller hun så hele historien til Aisha, om de ting, hun er blevet beskyldt for. Og Aisha, i hele den her periode, har hun ikke vidst noget. Det eneste, hun fortæller Aisha, det er, at jeg kunne godt mærke, at profeten sallallahu alaihi wasallam, han ikke var på samme måde over for mig, som han plejede. Fordi når han kom hjem, så det eneste, han ville sige til mig, det er, Salam alaikum, hvordan går det? Og så svarer hun så tilbage igen, wa alaikum salam, det går godt. Og så ville han ikke sige meget mere. Så han havde ikke den samme måde at være på over for hende, som han plejede. Det var den eneste, hun fortalte, at hun kunne mærke. Så efter Aisha, hun hørte det her, så gik hun i chok. Blev selvfølgelig ked af det. Og hun kom hjem, og da profeten sallallahu alaihi wasallam så kom hjem, og hun mødte ham, så det første, hun sagde til profeten sallallahu alaihi wasallam, tillader du mig, at jeg tager over til min familie, til min far og mor? Så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam, ja, det er i orden. Så tog hun så over,
og sad sammen med sin mor, Roman. Og så begyndte hun så at sige, er det rigtigt, alle de her ting, som folk siger om mig? Så siger hendes mor så, ja, Aisha, bare tag det roligt. Du skal ikke bekymre dig om det her. Fordi der er ikke en kvinde, som er elsket af hendes mand, som også har andre hustruer, undtagen, at der er nogen, der prøver at skabe problemer mellem dem. Så det er meget naturligt sådan noget. Og så Aisha, hun blev så ved, så sagde hun, subhanallah, folk taler de om mig på den her måde? Og så græd hun så, fortæller hun græd hele natten. Hun sov slet ikke. Hun græd hele natten. Selv om natten, der havde hun ikke flere tårer tilbage, sagde hun. Så det var sådan, at situationen det var i Medina. At alle de talte om Aisha. I mellemtiden, så profeten sallallahu alaihi wasallam, han tager over til nogle, eller kalder på nogle sahaba. Og blandt dem, der var det Usama ibn Zaid og Ali ibn Abi Talib. En dag, der kalder han dem hem, de to. Og så siger han så til dem, hvad synes I? Hvad synes I om Aisha? Er hun uskyldig, eller er hun ikke uskyldig? Har I set noget fra hende før, eller har I ikke? Fordi profeten sallallahu alaihi wasallam, han har aldrig oplevet det for Aisha. Så Usama, han siger, Aisha, det er din hustru, og vi ved kun gode ting om Aisha. Så kan han så over og spørge Ali ibn Abi Talib, som svarer, at Allah subhanahu wa ta'ala, der er masser af kvinder, hvis du skal gifte dig med en anden, eller hvis du ikke vil have Aisha. Men hvis du virkelig vil vide noget, så skal du spørge den tjenestepige, du har, fordi hun er altid sammen med Aisha. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han spurgte den her tjenestepige, der hedder Buraira, har du set noget om Aisha? Har du set nogle dårlige ting om hende? Så Buraira, hun svarer, hun svæver, hun siger, Wallahi, jeg har aldrig set noget fra Aisha. Undtagen én ting. Så siger profeten sallallahu alaihi wasallam, hvad er det? Så siger Buraira, den eneste ting, jeg har set fra Aisha, som jeg ikke synes om, det er, at når jeg sætter hende til at lave brød, og ælter dejen, og gør brødet klar, måske når det skal hæves lidt, så det eneste, der er ved hende, det er nok, at hun falder i søvn, og så kommer dyrene og spiser dejen, og løber væk. Det var den eneste ting, hun havde set. Så profeten sallallahu alaihi wasallam derfra, så var han sikker på, at der er ikke nogen af de troende, af dem, som kender Aisha, der har noget dårligt at sige om hende. Så derefter, så profeten sallallahu alaihi wasallam, han tager over til masjid og stiller sig op på en mimbar, og alle muslimerne i Medina, de er i masjid. Og så siger han så, åh muslimer, hvem vil tage sig af en mand, som bagtaler min familie, altså taler i min ird. Jeg kender kun godt til min familie. Og folk, som beskylder en mand, som jeg også kun kender gode ting om, altså det var ham, som var sammen med Aisha, eller som tog Aisha tilbage til flokken, Sufyan ibn Mu'attal. Og folk beskylder en mand, som jeg kun kender godt om, og han har aldrig besøgt min familie, undtagen at jeg har været sammen med ham derhjemme. Altså han har aldrig kommet ind alene. Og det var også en af de ting, som profeten sallallahu alaihi wasallam havde. At kvinder, hvis de er derhjemme, så åbner de aldrig døren for fremmede mænd. Så på den måde, så profeten sallallahu alaihi wasallam, han viste den, at Aisha, hun er uskyldig, og Sufyan, han er uskyldig. Og den, som har startet alle de her ting, det er ham, som har sat rygterne i gang. Men han nævnte ham ikke ved navn. Altså Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Og det var sådan, at Medina, den er opdelt i to stammer. Al-Aws og Al-Khazraj. Og de var tit i krig før islam. Så da profeten sallallahu alaihi wasallam kom, så forenede han mellem dem og opbyggede et broderskab imellem dem. Men de havde stadigvæk de to stammer og deres stammeleder.
Den ene stamleder, der hedder Sa'd ibn Mu'ad, der er stamleder for den gruppe, der hedder Aus, eller den qabila, der hedder Aus. Han sagde, ja Rasulallah, hvis det er en fra min stamme Aus, så hugger jeg hovedet af ham. Og hvis det er en fra vores brødre stamme, al-Khazraj, så sig, hvad vi skal gøre, så gør vi det. Og det var en af de ting med hensyn til Aus og al-Khazraj. Når profeten som gav en ordre, så var de der lige med det samme. Den anden stamme, al-Khazraj, da deres stammeleder hørte det, der hedder Sa'd ibn Ubadah, som også var en god muslim, også en af de store sahaber. Da han hørte det, så gik der sådan lidt, så blev han lidt vred, da han skulle høre den her Aus, de begyndte at tale ligesom lidt ned til den anden stamme. Så han blev lidt sur, så sagde han så, Wallahi, I slår ham ikke ihjel, og I vil aldrig kunne slå ham ihjel. Det vil sige, at han gjorde ligesom klar til kamp mod al-Aus. Og så var der så en anden, der også rejste sig op, og så sagde de så fra al-Aus, så sagde han, vi vil slå ham ihjel, og du er en hykler, der bare forsvarer en hykler. Og så begyndte de to grupper så at råbe af hinanden, og gøre klar til at gå i krig mod hinanden. Så da profeten så det, så begyndte han så at prøve at få ro på. Og så sakina, sakina, der skal være ro. Så faldt de så til ro til sidst. Så man kunne godt mærke, at spændingen i Medina, der var meget, meget tæt. Så profeten han fik ro på dem. Og de forlod sig al-Masjid. Og efter den her dag, så Aisha, hun græd endnu mere. Så profeten han så tager så tilbage til Aisha, som er hos hendes forældre, og så går han så ind til hende. Og han sætter sig så et af stederne, men han sætter sig ikke ved siden af Aisha. Så siger han så det, man plejer at sige før al-khutbah. Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah, amma ba'd. Og så siger han så, ja Aisha, jeg har hørt nogle ting om dig. Hvis du er uskyldig, så vil Allah, han vil vise din uskyldighed. Og hvis du er skyldig, så søg tilgivelse og vend dig tilbage til Allah. Fordi hvis en person anerkender sin synd, og bagefter vender tilbage til Allah, så vil Allah tilgive ham. Sådan sagde profeten til Aisha. Så da Aisha, hun hørte det her, at ligesom nu var der tvivl, så kiggede hun så på hendes far, Abu Bakr, så sagde hun så, sig noget til ham. Sig noget til profeten. Så Abu Bakr, han kunne ikke sige noget. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til profeten. Så kiggede hun så over på hendes mor, Roman, og så sagde hun så, sig noget til profeten. Altså sig, at jeg er uskyldig. Sig, at jeg aldrig kunne finde på sådan noget her. Og hun sagde det samme. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til profeten. Så sagde Aisha, at jeg sværger ved Allah, at I har hørt så meget om de her ting nu, at I er begyndt at tro på det. Så jeg har hørt så meget om de her løgne, der går rundt i Medina, at til sidst så nu er I begyndt at tro på det. Og hvis jeg fortæller jer, at jeg er uskyldig, og Wallah, jeg er uskyldig, siger hun. Hvis jeg fortæller, at jeg er uskyldig, og Wallah, jeg er uskyldig, så vil I ikke tro på mig. Og hvis jeg fortæller jer, at jeg er skyldig, og Wallah, jeg er ikke skyldig, så vil I tro på mig. Så siger hun til dem. Og så derefter så profeten sallallahu alaihi wasallam, han skal til at forlade hende. Men hun siger, det eneste jeg kan sige, det er ligesom Yusuf a.s. far. Han sagde, فَصَبْرٌ جَمِيلٌ وَاللَّهُ الْمُسْتَعَانُ عَلَى مَا تَصِفُونَ. Tålmodighed, det er den bedste udvej. Allah, han vil være den, som hjælper mig, inshallah. Og Aisha, hun fortæller sig på det her tidspunkt, eller der har jeg hele tiden selvfølgelig vidst,
at jeg var uskyldig, og at Allah subhanahu wa ta'ala, han vil vise min uskyldighed. Og hun var stensikker på, at Allah subhanahu wa ta'ala, han nok skulle få hende ud af alt det her, og vise, at hun var uskyldig. Men hun vidste ikke, som hun fortæller selv, at Allah subhanahu wa ta'ala, han vil åbenbare Koran, der viser hendes uskyldighed. Hun sagde, at det eneste, jeg håbede, det var, at profeten sallallahu alaihi wasallam måske ser en drøm, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han viser min uskyldighed. Men profeten sallallahu alaihi wasallam, inden han forlod sin plads, så begyndte han at svede. Og selvom det var rigtig koldt, så når der blev åbenbart til profeten sallallahu alaihi wasallam, så en af tegnene, der var, at han begyndte at svede. Selvom på de koldeste dage. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han begyndte at svede. Og i mellemtiden så er Jibril alaihi salam, han kommer med ayat til profeten sallallahu alaihi wasallam, der beviser Aishas uskyldighed. Så efter al-ayat de er kommet ned til profeten, så profeten sallallahu alaihi wasallam, han siger, ja Aisha, abshiri, vær glad. Allah subhanahu wa ta'ala, han har vist din uskyldighed. Og så læser han så de ayat, der er. Den første ayah, det er ayah nummer, så vidt jeg husker, nummer 12 i surah An-Nur, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Dem, som har opdigtet den her løgnhistorie, det er en gruppe blandt jer, altså hyklerne. Men lad være med at tro, at det er en dårlig ting for jer. Det er en god ting. Og enhver, som har haft sin del i den her løgnhistorie, og været med til at viderebringe den, han får de sayyat, som svarer til det, han har gjort. Og den, som har spillet den største rolle, det vil sige Abdullah ibn Ubay ibn Salul, den største hykler i Medina, den, som har spillet den største rolle i den her konflikt, eller ikke konflikt, den her løgnhistorie, til ham, der vil være en enorm straf. Sådan lægger Allah subhanahu wa ta'ala ud med at fortælle om den her løgnhistorie, der blev fabrikeret. Derefter så fortæller Allah subhanahu wa ta'ala, hvad er det, de troende, de burde have gjort i den her situation. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, hvorfor, da I hørte den her historie, som var en løgn, hvorfor er de troende af jer, altså mænd og kvinder, hvorfor tænkte I ikke godt om hinanden, og så sagde, at det her, det er 100% løgn. Det er en åbenlys løgn. Hvorfor gjorde I ikke det? Og den næste er, der siger Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ لَمَسَّكُمْ فِيمَا أَفَضْتُمْ فِيهِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Hvis det ikke var på grund af Allah subhanahu wa ta'alas fadl og hans rahma, altså med jer i den her verden og i den næste, så vil Allah subhanahu wa ta'ala have sendt en enorm straf ned til jer i den her verden og i den næste også. Og så fortæller Allah subhanahu wa ta'ala, hvordan man skal håndtere sådan en situation. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Hvis I beskylder en person for at være sammen med en anden, så skal I komme med 4 vidner, der har set det. Det er sådan, at Allah subhanahu wa ta'alas hukm den er.
Hvis man beskylder en person for at være sammen med en anden person, så kom med 4 vidner, der har set det. Hvis I ikke kan komme med de 4 vidner, og I stadigvæk siger det, så hos Allah, der er I løgnerne. Det vil sige, at man bliver skrevet som løgner hos Allah subhanahu wa ta'ala. Næste ayah, der siger Allah subhanahu wa ta'ala, إِذْ تَلَقَّوْنَهُ بِأَلْسِنَتِكُمْ وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ. Og når I hører det, så sender I de her rygter videre med jeres tunger. Og I siger nogle ting, som I ikke har viden om. I har ikke selv set de her ting, men I sender bare de her rygter videre. Og I tror, at det er en lille ting. Men hos Allah, så er det en enorm ting. At det, man taler om en anden person. Især når man beskylder en anden person for de her ting, med at man er sammen med en anden. Det er en stor ting hos Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, vi tager en pause nu, og så går vi videre med afslutningen, inshallah. Wa quli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Inshallah, vi fortsætter, hvor vi nåede til, inshallah. Og det var midt i de ayat, som Allah subhanahu wa ta'ala han åbenbarede med hensyn til at vise Aishas radiyallahu anhas uskyldighed, samt også at vise muslimerne generelt, hvordan de skal forholde sig i sådan nogle situationer, så de ikke er med til at sprede rygter om folk, som ikke passer. Så den næste ayah, hvor Allah subhanahu wa ta'ala han siger, وَلَوْلَا إِذْ سَمِعْتُمُوهُ قُلْتُمْ مَا يَكُونُ لَنَا أَن نَتَكَلَّمَ بِهَذَا سُبْحَانَكَ هَذَا بُهْتَانٌ عَظِيمٌ. Og når I hørte de her rygter, så skulle I have sagt, at det ikke er passende for os at viderebringe de her ting. Altså når man er troende, så skal man ikke være med til at viderebringe rygter. Når man hører et eller andet, så undersøger man det. Er det rigtigt? Hvem er det, der har sagt de her ting? Kan det passe? Så man ikke er dem, som er med til at viderebringe en løgn, sådan så løgnen det bliver gjort større og større. Sådan så i sidste ende, når den her løgn er blevet gjort så stor, så kan det være, at du har sagt én ting, men yawm al-qiyamah, så finder du ud af, at der er et bjerg af løgne på din vægtskål, fordi du har været med til at bringe de her løgne videre. I næste ayat, der siger Allah subhanahu wa ta'ala, يَعِذُكُمُ اللَّهُ أَن تَعُودُوا لِمِثْلِهِ أَبَدًا إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. Fordi der var nogle af de troende muslimer, som også var med til at viderebringe de her løgne. Og til dem, der Allah subhanahu wa ta'ala, han har tilgivet dem, men han fortæller dem også, at han advarer dem, at de gør sådan nogle ting igen. Nu har I lært jeres fejl, men I skal ikke vende tilbage til dem igen, hvis I er troende. Profeten sallallahu alaihi wasallam i et hadith, der har han også fortalt os med hensyn til sådan nogle situationer, hvor profeten sallallahu alaihi wasallam han fortæller, at lade være med at skade ibad Allah. I skal ikke fremprovokere eller gøre skade for andre af Allah subhanahu wa ta'alas tjener eller dem, som tilbeder ham. Og lade være med at provokere dem. Og lade være med at lede efter fejl hos dem. Det må man ikke gøre over for sin muslimske bror eller søster. Man må ikke lede efter fejl hos folk. Selv små fejl. Der fortæller Allah subhanahu wa ta'ala. Fordi hvis en person han leder efter fejl hos sin bror,
så vil Allah subhanahu wa ta'ala lede efter fejl hos ham. Og hvis Allah subhanahu wa ta'ala han kigger på en person, for at finde om en person har fejl, så vær sikker på, at de her fejl de vil komme frem. Som profeten sallallahu alaihi wasallam han nævner i den sidste del af den her hadith, at hvis Allah subhanahu wa ta'ala han leder efter fejl hos dig, så vil han få dem frem selv, om du er derhjemme. Så vil han vise alle dine fejl hos din kone, hos din mor, hos din familie. Så derfor så lad være med at lede efter andres fejl, så Allah subhanahu wa ta'ala han beskytter også dig, hvis du har nogle små fejl, og det har vi alle sammen. I en anden hadith, der fortæller profeten sallallahu alaihi wasallam også, i og med, at Allah subhanahu wa ta'ala han fortæller i en ayah, at dem, som prøver at gøre skade, og de kan selvfølgelig ikke skade Allah subhanahu wa ta'ala, men siger nogle dårlige ting om Allah, og siger nogle dårlige ting om profeten, til dem, der vil Allah subhanahu wa ta'ala sende sin la'na. Altså han vil fjerne al barmhjertighed fra dem. Han vil ikke være barmhjertig over for dem. Han vil give dem la'na både i den her verden og i den næste. Og profeten sallallahu alaihi wasallam har fortalt i en hadith, at I skal holde jer væk fra de 7 synder, som destruerer alt. Profeten sallallahu alaihi wasallam han fortæller, at der er 7 synder, som destruerer alt. Altså alle de gode ting, man laver. Fordi det er sådan en person, hvis han laver en fejl, så profeten sallallahu alaihi wasallam han opfordrer ham til at dække den her fejl med at gøre nogle gode ting. Nogle gange kommer man til at sige et eller andet, eller gøre en dårlig ting. Så kan man for eksempel fortryde selvfølgelig, og så giver man sadaqa for eksempel. Eller man går over og gør nogle gode ting. Sådan, så de gode ting, de dækker de dårlige ting, man har gjort. Men profeten sallallahu alaihi wasallam han advarer mod 7 synder, der destruerer alt. Den første, det er selvfølgelig shirk. Hvis man begår shirk, så alle ens gerninger, de bliver til 0. Den anden, det er, at man praktiserer sihr, magi. Den tredje ting, det er, hvis man slår en person ihjel, som ikke har fortjent det. Ligesom vi ser i alt det her skyderi, der foregår. Og meget af det er mellem muslimer. At det er nogle af de synder, som ødelægger alt godt af det, du måske vil gøre eller har gjort. Den 4, det er, at man har med renter at gøre. Den 5, det er, hvis der er forældreløse børn, som har penge, og du er ansvarlig for de her penge, men du så tager de her penge, uden at give det til de her forældreløse børn. Den 6, det er, hvis man er i krig, i jihad, og fjenden er foran dig, men at du så løber væk fra selve krigszonen, at du flygter. Og flygter fra, man kan sige, dine brødre, der er i krig. Og den sidste, den 7, det er, at du taler dårligt og beskylder troende kvinder for at måske have lavet zina og sådan nogle ting. Og det er den ting, vi har haft med at gøre i dag. Det, der hedder qadf al-muhsanat. At du beskylder en kvinde for at have været sammen med en mand, og du har ikke set noget, eller du har måske bare hørt. Det er en af de 7 synder, hvor Allah subhanahu wa ta'ala han fortæller, eller hvor profeten sallallahu alaihi wasallam han fortæller, at det er en af de 7 synder, som destruerer dine handlinger. En af de ayah, som Allah subhanahu wa ta'ala han også åbenbaret i den her historie, det er yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. At yawm al-qiyamah, så vil ens tunge, den vil vidne mod sig selv, mod en selv, og ens hænder vil vidne, og ens ben vil vidne med alle de ting, man har gjort. Og profeten sallallahu alaihi wasallam, en dag, med hensyn til den her ayah, der er en historie, hvor profeten sallallahu alaihi wasallam, han sad sammen med sahaba, og så begyndte han lige pludselig at sidde og grine. Og så sahaba, de sad og kiggede på profeten sallallahu alaihi wasallam, og så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam til dem, ved I hvorfor jeg griner? Og det vidste sahaba, de plejer altid at spørge Allah wa rasuluhu a'lam. Allah og hans profet, de ved bedst. Så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam, jeg griner af en person, der på yawm al-qiyamah, han vil stå og diskutere med Allah subhanahu wa ta'ala.
Han vil sige, Allah, har du ikke beskyttet mod, at der slet ikke vil være uretfærdighed? Fordi på den her jord vil der være uretfærdighed, men Yawm al-Qiyamah vil der ikke være uretfærdighed. Så siger han, Allah, har du ikke beskyttet mod, at der ikke vil være uretfærdighed? Så siger Allah subhanahu wa ta'ala til ham selvfølgelig, jo. Så siger han så, jeg vil ikke tillade, at der er nogen, der vidner mod mig, undtagen mig selv. Så siger Allah subhanahu wa ta'ala til ham, okay, du vidner mod dig selv. Så det Allah subhanahu wa ta'ala gør, det er, at han forsegler hans mund, så han ikke kan tale. Og så begynder hans arme at tale, og hans ben at tale. Alle hans lemmer, de taler. Og de fortæller alle de ting, de har gjort, eller været med til at gøre. Og når de så er færdige, så får han så selv lov til at tale. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han fjerner den forsegling, han har givet over hans mund. Og så det første, han siger, det er, at han kigger på sin krop, og så siger han, gå med jer til hans arme og hans ben. Så jeg talte i starten for at forsvare jer, og nu der har I røbet det hele. Og det var den historie, som profeten sallallahu han grinede af. Fordi om al-Qiyamah, der er nogle personer, de vil blive forseglet, og så vil deres arme og ben, de vil fortælle, hvad for nogle dårlige ting, de har gjort. I den her episode, der var der også en person, som var med til at sprede de her rygter, som var en god person, som hedder Mistah. Det var ham, som også blev nævnt sammen med Aisha, da hun var på toilettet sammen med den her gruppe kvinder, hvor den ene af kvinderne faldt. Og så sagde hun så noget om Mistah, fordi han var også en af dem, som var med til at sprede de her rygter. Mistah, han var i familie med Abu Bakr, altså Aishas far. Og Mistah, han var fattig. Og Abu Bakr, radiyallahu anhu, han var rig. Så han plejede altid at hjælpe ham økonomisk. Så han manglede lidt penge, så Abu Bakr, han gav ham. Men efter han var begyndt at tale om Aisha, så stoppede han med at give ham penge. Og sagde, du får ikke noget mere. Så til ham, der Allah subhanahu wa ta'ala, han åbenbarede en ayah, der også talt til Abu Bakr, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Til den, der siger Allah subhanahu wa ta'ala, til dem af jer, som har magt og penge, I skal ikke lade være med at fortsætte med at give dem, som er tæt på jer, med hensyn, altså familiemæssigt, dem, som er tæt på jer, eller dem, som har brug for hjælp, eller dem, som emigrerer for Allahs skyld. I skal ikke lade være med at ikke give dem penge. I skal give dem penge, og I skal tilgive dem. Håber I ikke, at I bliver tilgivet af Allah? Ligesom hvis I tilgiver dem, så inshallah Allah, han tilgiver også jer, hvis I har lavet nogle fejl. Så på den måde, så viser Allah subhanahu wa ta'ala, han har tilgivet de personer, af de gode personer, som har talt, været med til at sprede de her rygter, samtidig med, at han siger til Abu Bakr, at han også skal tilgive dem. Så for efter den dag, så er Abu Bakr, han fortsat så med at give Mistah de penge, som han har brug for. Den person, som startede alle de her rygter, det var en person, som hedder Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Ra's al-Munafiqin, den øverste af alle hyklerne i Medina. Hvem var han? Han var den næste, der skulle være leder for hele Medina, inden profeten sallallahu alaihi wasallam kom. Fordi det var sådan, at da profeten sallallahu alaihi wasallam, han var i Mekka, før han lavede
hijra til Medina, så var der de to stammer, Aus og Al-Khazraj. Og Al-Khazraj, der var Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Han var den næste leder. Han var lige under. Så når lederen han forsvandt, enten døde, eller så var det ham, der skulle være nummer 1. Og de havde gjort alt klar for ham. Selv alt det tøj, han skulle have på, det kongelige tøj, det var gjort klar for ham. Så han ventede kun på den her dag. Men den dag, hvor profeten sallallahu alaihi wasallam han kom til Medina og emigrerede, og alle i Medina, de havde accepteret islam, så det eneste, han kunne gøre, det var at acceptere islam med sin tunge, men inden i hans hjerte, der var der fyldt med had mod profeten sallallahu alaihi wasallam og mod islam og mod alt godt. Nogle af de ting, som han gjorde, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, sådan så I kan se, hvem han var. I starten, da profeten sallallahu alaihi wasallam var i Medina og holdt khutbah om fredagen, så inden khutbah, så kom Abdullah ibn Ubay ibn Salul i moskeen, og så stillede han sig op foran folk, og så begyndte han så at lave sin egen khutbah. Og hvor han så siger, åh folk, Allah han har sendt en profet til jer, og I skal hjælpe ham, og I skal være med ham, og I skal adlyde ham. Og alle de her ord, de var rigtig flotte. Men han havde ikke fået lov til at være profeten og lave de her ting, men han gjorde det bare. Så alle de her ting, det lød flot. Men samtidig, når han sad i Medina sammen med nogle af hans venner, og profeten sallallahu alaihi wasallam han kom, der er en episode, hvor profeten sallallahu alaihi wasallam han kom, og mange af dem, som var med profeten, de var fattige. Så en dag, der kom profeten sallallahu alaihi wasallam sammen med nogle sahaber, og de havde et æsel med sig. Så Abdullah ibn Ubay, han rejste sig op, og så begyndte han at sige til profeten, han begyndte at sige, puh, her var der lugter her, fordi han havde æslet med sig. Kan I ikke gå et andet sted hen, fordi I lugter? I skal ikke komme med jeres lugt herover til os. Så jeg siger til dig, ja Muhammed, hvis du vil fortælle om islam til nogen, så gør det hjemme hos dig selv. Lad være med at komme her og genere med din lugt. Det var en af de ting, som han sagde til profeten sallallahu alaihi wasallam. En anden ting, det var under den tur, de var med, eller på, hvor alle de her ting med Aisha skete. Det var, at profeten sallallahu alaihi wasallam, han skulle ud i krig. Og Abdullah ibn Ubay ibn Salul, han var med sammen med en gruppe hyklere. Og da de nåede over og havde besejret fjenden, så slog de lejr og var på det her sted et stykke tid. Under opholdet så var der to, der blev uenige. Den ene, han var muhajir, altså fra Mekka, og den anden, han var ansari fra Medina. De blev uenige om nogle små ting. Og som vi sagde før, hvis der er folk, der bliver uenige, hvis man ikke er med til at sprede de her rygter, så problemet det forsvinder af sig selv for det meste. Men det, der skete, det var, at de her to, de blev uenige, så hver de søgte hjælp hos deres egen gruppe. Han fra Medina tog over til Al-Ansar, og en af dem, der var hurtig til at snakke, det var Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Så trådte han frem foran alle Ansar, og så sagde han så, kan I se, hvad I har gjort? Se, nu er vi i mindretal. Og de blev større og stærkere end os. Og så siger han så, deres eksempel, det er som ham, der siger på arabisk, Sam min kalbak ya'kuluk. Yani gør din hund stor og stærk. Altså først der fodrer du din hund, og så til sidst så spiser den dig. Det var sådan, han beskrev profeten sallallahu alaihi wasallam og de sahaba, der kom fra Mekka. Og han sagde også, når vi kommer til Medina tilbage, så skal vi nok vise dem. Så skal de gode, den ophøjede, han skal nok smide den nedgjorte ud. Og den ayah, den er skrevet i Koran, hvor han siger,
لَإِنْ رَجَعْنَا إِلَى الْمَدِينَةِ لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلَّ. Som betyder, når vi kommer tilbage til Medina, så skal den ophøjet, han mente sig selv. Han skal nok smide den nedgjorte ud. Den nedgjorte, der mente han profet, sallallahu alaihi wasallam. Og så sagde han også, هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. Så sagde han også, skal ikke give mere sadaqa til dem, til profeten eller til dem, der er kommet fra Mekka, al-Muhajirun. En af sahaba, der hedder Zayd ibn Arqam, en ung mand, han hørte alle de her ting, og til sidst så kunne han ikke holde det ud mere. Så tog han over til sin onkel, og hans onkel tog over til profeten, sallallahu alaihi wasallam, og fortalte ham alle de her ting, som Abdullah ibn Ubay ibn Salul har sagt. Og den første, der rejser sig i profeten, sallallahu alaihi wasallam, selskab, det er Umar ibn Khattab. Han rejser sig med sit sværd i hånden, og så siger han til profeten, sallallahu alaihi wasallam, lad mig hugge hovedet af ham her. Så sagde profeten, sallallahu alaihi wasallam, til ham, nej. Jeg vil ikke have, at folk de skal sige, at Muhammed sallallahu alaihi wasallam, han slår sin sahaba ihjel. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han besluttede sig for ikke at gøre noget. Men i stedet for, så ordrede han alle folk til at tage afsted. Og da dem fra Medina eller Ansar, de hørte det, så kom de over til profeten sallallahu alaihi wasallam og sagde, hvorfor skal vi tage afsted nu? Vi plejer ikke at tage afsted på det her tidspunkt. Så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam til dem, og han pegede på Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Er det ikke hos jer, der er blevet sagt, at alle de her ting, som er blevet sagt? Så sagde ham her sahabi så, men det er dig, der er den gode. Han forsvarede profeten sallallahu alaihi wasallam. Derefter, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, han kom over til profeten sallallahu alaihi wasallam, og så sagde han så, jeg har hørt, at nogen har sagt om mig, at jeg har sagt sådan og sådan og sådan. Så sagde profeten sallallahu alaihi wasallam, Zayd, kom her. Så kaldte han på Zayd ibn Arqam. Så sagde han, er det rigtigt? Så sagde Zayd, ja, det er det. Og Zayd, han svævede. Så Abdullah ibn Ubay ibn Salul, han sagde også, Wallah, jeg har ikke sagt sådan der. Og Zayd, han sagde, Wallah, han har sagt sådan der. Derefter, så Allah subhanahu wa ta'ala, han åbenbarede den sura, der hedder Sura al-Munafiqun. Så den sura, der er oversat til hyklernes sura, der fortæller om. Og i den sura, der står beskrevet lige præcis, hvad Abdullah ibn Ubay ibn Salul, han sagde om profeten sallallahu alaihi wasallam. Så på det tidspunkt, så var der ikke nogen udvej. Allah subhanahu wa ta'ala, han havde stemplet ham som munafiq. Og det var også ham senere på turen, som satte alle de her rygter i gang. Ham Aisha, radiyallahu anha. Så han var en klar fjende til profeten sallallahu alaihi wasallam og også til islam. Da de så nåede til Medina, så Abdullah ibn Ubay ibn Saluls søn, som var troende muslim, han stillede sig foran sin far. Og bag ved ham, der var Medina. Han stillede sig lige ved indgang til Medina. Og så stillede han sig foran sin far. Så sagde han, Wallahi, du kommer ikke ind. Ikke før profeten, sallallahu alaihi wasallam, han har givet dig lov. Fordi profeten, han er mere elsket hos mig, end du er. Sådan sagde han om sin far. Men profeten, sallallahu alaihi wasallam, han lod han komme ind i Medina, selvom han har sagt alle de her ting. Så med den her historie, så Allah subhanahu wa ta'ala, selvom der skete alle de her ting, så Allah subhanahu wa ta'ala, han valgte, at den her historie skulle ske. Og dem, der bestod testen, det var dem, der ikke sagde noget. Og dem, som ikke bestod testen, det var dem, som var med til at sprede alle de her rygter videre. Så efter her, så var der glæde hos profeten, sallallahu alaihi wasallam. Og Aisha, hun var selvfølgelig også rigtig glad. Fordi efter at de her ayat, det var blevet åbenbaret, og profeten sallallahu alaihi wasallam, han sad
i Aishas hjem, altså Abu Bakr og hans kones hjem. Han sad, profeten sallallahu alaihi wasallam sad der, Abu Bakr sad der, hans kone sad der, og Aisha sad der. Så sagde Aishas mor, efter al den her glæde, så sagde hun, ja Aisha, gå over og tak profeten sallallahu alaihi wasallam, fordi åbenbaringen der var lige kommet ned til ham. Så sagde Aisha, wallahi, jeg takker ikke nogen undtagen Allah. Fordi han var den eneste, Allah subhanahu wa ta'ala, han var den eneste, der ligesom viste hendes uskyldighed. Og så sagde hun så, jeg troede ikke, at Allah subhanahu wa ta'ala ville åbenbare Koran til mig, eller om mig, som vil blive læst over hele verden, ligesom den gør i dag. I Salat al-Tarawih, i de steder, hvor der bliver undervist om Koran. Alle de her steder, der læser man Surat Nur, hvor man alle sammen læser om, hvordan Allah subhanahu wa ta'ala, han uskyldiggjorde Aisha med hensyn til de her ting, hun blev beskyldt for. Så det var slutningen med hensyn til Aisha radiyallahu anha. Der er også nogle andre ting, jeg kunne have fortalt om hende, men på grund af tiden, så vælger jeg at stoppe nu. Undtagen, at der var en bror, som påmindede mig om, at med hensyn til det, der hedder al-ghira, som jeg valgte at oversætte, eller hvis man kan oversætte det til jalousi, at Aisha radiyallahu anha, hun havde ghira. Og det kan man måske godt oversætte som jalousi. Men at det, at Allah subhanahu wa ta'ala, han har ghira, det kan man ikke oversætte som jalousi. Fordi de ting, som Allah subhanahu wa ta'ala, han beskriver sig selv med, dem kan man ikke sammenligne med mennesker, fordi man må ikke sammenligne Allah subhanahu wa ta'ala med mennesker. Så det skal forstås ud fra det er, at når Allah subhanahu wa ta'ala, han har ghira, så er det, hvis der bliver gjort nogle ting af hans skabninger på jorden, at de gør nogle ting, der er haram. De stjæler for eksempel, eller de snyder, eller de laver zina for eksempel. Så er det sådan, at Allah subhanahu wa ta'ala, han har ghira, han bliver vred over det. Allah subhanahu wa ta'ala, han lader det ikke bare sådan være uden at gøre noget. Men Allah subhanahu wa ta'ala, han lader den måske gøre de her ting, men han bliver ikke glad for det. Og det er det, der menes med ghira, at Allah subhanahu wa ta'ala, han bliver vred, når der sker nogle ting, der er haram på den her jord. Med hensyn til spørgsmål, hvis der er nogle spørgsmål med hensyn til de ting, jeg har sagt, så kan jeg måske godt svare på dem, men hvis der er spørgsmål inden for fiqh, eller så overlader jeg det til Sheikh Kamran eller Sheikh Shahid. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. Og hvis jeg har sagt noget, der er rigtigt og godt, så er det fra Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvis jeg har sagt nogle ting, med hensyn til, hvis jeg har sagt nogle ting, der er forkerte, så er det fra mig selv og fra shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala og hans profet, de er beri. De tager afstand fra de ting. Walhamdulillahi rabbil alamin.